Who are you supporting tonight? Mads. Mads Christensen? Yes, we're very big support tonight. Yeah, we come all the way from Britain. From Britain? London. Alrighty then. They're from Britain. Alrighty then. That's great support. So anybody else you will support? I don't know anybody else. Okay, so it's only Mads and then just to have a good evening. Yeah. Okay, cool. So have a great night. You too. So how about you, my friend? Hey, but I speak Danish too. Nå, okay, så du speaker meget godt dansk? Dansk, hvad du vil. Ah, okay. Ja, vi kommer også her med Mads Christensen. Vi kommer et hold fra Esbjerg. Ja. Vi er med ham her nu. Men det er jo fantastisk. Han har rigtig meget, og support der. Og hvor mange vi har hørt, de siger Mads Christensen. Så han tager noget. Ja, det må, altså han er klar. Han er trænet godt til. Ja. Nå, men tak fordi du lige havde tid. Hvem er det, du kommer for at se i aften? Jamen, jeg kommer sammen med en kammerat, ikke der. Jeg ser Mads. Okay, så I kommer for at støtte Mads? Ja, det gør vi. Er der nogen andre? Who are you supporting tonight? Mats Christensen? Tydeligt mærke, hvem der er favoritter herinde, eller her i, i Aarhus, som, hvor vi befinder os. Der er... Nå, min ven, hvem er du kommet for at se os? Første kamp, den er allerede i fuld gang, men jeg fangede lige med Mads, en af vores egne professionelle boksere, som rigtig mange har nyt personligt på ringen. Men nu er du jo gæst. Hvem er du kommet for at se? Jeg kom for at se Mads. Mads Christensen? Ja, det er klart. Han har rigtig meget, support her. Ja, nu har jeg jo trænet lidt med ham til op til den sidste kamp, han havde. Okay. Så nu skal jeg også se, om han har forbedret sig siden sidst. Men det håber jeg, at han har. Han har da ringet et par gange, fordi han lige skulle høre et eller andet, så der er nok nerver på. Så det er sundt. Det er fedt sundt. Kommen for at se? Musst du in Deutsch machen, Mann? Nå, ich spreche nicht viele Deutsch. Jeg oversætter. Okay. Hvem er der kommet for at se i aften? Hvis du heute gekommen zum Sehen? Den Kämpfer von Mats. Mads. Nå, kæmper på Mads. Ja. Så han er simpelthen kommet for at supporte med Mads. Fra Flensborg. Fra Flensborg, yeah. Tak. Jeg er også for Mads. Mads. Men Mads har rimelig god support her. Hvem er I kommet for at support? Det er nok dem alle sammen. Ja, Mads Christensen. Mads Christensen? Ja. Han har også rigtig meget support. Ja. Unge mand, må man spørge dig om noget? Må jeg gerne. Ja. Velkommen til FG Fight Night nummer 16. Jo, tak. Hvem er du kommet for at supporte i aften? Gamle kammerater Mads og kender Dill, og håber det går dem godt. Det er de gamle gadedrenge. Det kalder jeg dem ikke, jo. Jeg kalder dem gamle kammerater. Ja, lige præcis. Hvem er det, du skal hæppe på i aften? Det er selvfølgelig Mads Christensen. Nej, han har også stor opbakning. Selvfølgelig. Vi kommer 3 gutter her fra Horsens af, så... Men der er jo support for hele Danmark, jo. Han nok afholder ham i første omgang. Må jeg høre, hvem er det, I supporter i aften? Mads. Mads? Ja, 100%. Det var hyggeligt. Hvad med nogle andre, I skal se? Twerk. Twerk show? Ja. Men det kan du da godt lide. Ja, Twerknator, hun gør det godt. Det gør hun nemlig. Men Mads, han er højdepunktet i aften. Så det er simpelthen Mads, der er højdepunktet. Han har meget support her i aften. Jamen, tak skal I have, Pia.
Ja, jeg tænker på, hvad er det, I ser frem til aftens event? Vi ser frem til, at Mads Christen skal fuldstændig gøre ham den anden der, som jeg overhovedet ikke engang ved, hvad hedder. Han skal jo bare fuldstændig destrueres til grunde. Hvis han ikke klarer det, så går vi op og gør det for ham. Så er man nede ved serverbordet her. Ja, det må man sige. Ja. Hvem er det, der er din favorit i aften? Mads TCB Christensen. Min homie, min bro, min tatovør. Ja. Mads! Ja, præcis, Mads! Udmærket. Jamen, tak fordi vi lige må stille dig et par spørgsmål. Altid. Og velkommen til FK Fight Night nummer 16. Jamen, tusind tak. Hvem er du kommet for at supporte i aften? Jamen, Mads og de andre. Mulle og den gamle der. Så det er alle de gamle drenge der. Man, er du årsdreng? Ja, 100. Okay, så det vil sige, at du er kommet for at supporte alle drengene fra Aarhus? Ja, selvfølgelig. For at se alle dine drenge, de sidder også bare og er med. Dem. Jeg ved, Mikkel, han har et eller andet, han gerne vil fortælle dig. Mikkel, jeg fik at vide, du hedder Mikkel. Mikkel, hvem er du kommet for at supporte i aften? Mads. Mads Christen? Hvem er du kommet for at supporte i aften? Der er kun en mand, det er Mads TCB. Han har altså bare rigtig meget support alle steder fra. Kampsport events har de jo nogle af de smukkeste nummerpiger, og jeg synes da lige, vi skal gå hen og hilse på dem. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Mia. Hej Mia. Hej. Er der nogen favorit, du har her i aften? Mads. Mads? Ja. Ja, han har jo rigtig stor opbakning her. Ja. Er der nogen andre, du sådan? Nej, det er bare Mads. Ja, det er bare Mads. Ja. Kender du Mads? Ja, okay. Ja. Ja, okay. Og hvad hedder du? Jeg hedder Annie. Hvad hedder du? Annie. Hej Annie. Hej. Har du nogle favoritter her i aften? Jamen, det er nok også Mads. Er det også Mads? Ja. Så, jamen, er det også fordi, at han er lidt lækker? Ja, han er da en flot fyr. Ja, han er en flot fyr. Det er han da. Nå, jamen fedt. Jamen, Introducerer først i det blå hjørne, 23 år gammel, 180 cm høj. Vejen på 90 kilo fra BKM Arena i Silkeborg. Det er mod Jakob Eofen! Hej og velkommen til FK Fight Night. Hvem er du? Mit navn er Jakob, og jeg skal kæmpe K1 i aften. Nå, spændende. Hvad for en klub er du fra? BKM Arena i Silkeborg. Spændende. Og hvordan har din forberedelse været op til kampen? Det har været okay. Vi fik den her kamp sådan lidt til det sidste øjeblik for omkring 2 uger siden. Jeg fik at vide, at der var et tilbud i efterårsferien, og tænkte, hvorfor ikke? Så
Men forberedelsen har været fint, og der har ikke været nogen skader, og der har ikke været noget bøvl. Så. Hvad synes du om FK Fight Night sådan generelt? Det ser fedt nok ud. Altså, det er et okay stævne, I har fået akset på benene. Men det bliver også noget andet, når man får mulighed for at se det live lige pludselig. Ja, så, det er klart. Men det ser godt ud. Fedt. Et sidste spørgsmål. Hvem vinder kampen i aften? Det gør jeg. Rigtig god kamp. Vi ønsker dig rigtig god kamp her fra FK Fight Night. Mange tak. Hej Mads, og velkommen til FK Fight Night TV. Hvem er du? Jamen som sagt, jeg hedder Mads Christensen. Jeg er 33 år gammel, og jeg repræsenterer Team Werner Fight Club Flensborg, og har min debutfight i aften i K1. 33 år gammel, 191 cm høj, vejer på 96 kilo. Kæmper ud af Team Werner Flensborg, og han har sin K1 debut i aften. Forberedelse har været op til den her kamp her? Jamen, de har været rigtig hårde. Altså, jeg har kørt en streng disciplin, både med kost, ingen alkohol og ikke nogen sene nattetimer. Så jeg har trænet rigtig hårdt. Nogle uger har jeg trænet 5 dage ud af de 7, ikke? Så... Ja, og det er jo så også i sammenhæng med, at du stabler arrangement her på, benene, som for øvrigt har fået rigtig meget, ros af folk indtil videre. Det vender vi lige tilbage til. Jeg har hørt derude, at den kamp, du skal have, der er din modstander er meget mere erfaren end dig, med hensyn til, i hvert fald på kampspapiret. Kan du give en kommentar på det? Ja, men det er jo sådan, at alle folk, der har nogenlunde forstand på, på fightsport, der er det er altid, selve matchmaking er altid utrolig svært. Inden jeg kalder Mads i bur, vil jeg gerne alle retter sin opmærksomhed mod storskærmen herovre, for der kommer en lille video, I alle skal se. repræsenterer Team Werner Flensborg Fight Club. Jeg har fight til de Fight Night 16 den 24. oktober i Firma Sport i Aarhus, hvor jeg kæmper i K1-klassen i Sverige.
at vi har været ude for mange måneder siden. Der blev sendt mails rundt til, jamen vitterligt alle Thai-box gyms i Danmark, og MMA gyms, og kickboxer gyms, og så videre, for at finde modstandere, som passede til mig, ikke? Og der havde vi også sagt, eller nu er det John, der stod for matchmaking den her gang, at vi var ligeglade med, om de havde nogle kampe og noget. Selvfølgelig skulle det stadigvæk være nogenlunde fair. Og så havde vi så faktisk fundet en modstander, hvor det passede godt også, og jeg ved også godt, hvad man er omvejer. Han er også dygtig og så videre. Det var også hans første kamp, men han melder sig fra på grund af, at han er på øvelse. Han er militær, der skulle på øvelse med han er sergeant, og så han ville først komme tilbage i dag, så det følte han ikke, at han kunne overskue, det var også forståeligt nok. Og det stod altså med det problem for små 14 dage tid siden. Og så lige pludselig er der så en, der melder sig ind, og så viser det sig selvfølgelig, at han er en erfaren gut, han har mange boksekampe, han har allerede god erfaring i K1 og Muay Thai. Og det tænker jeg sgu ikke nærmere over, så siger jeg, lad os bare gøre det. Så er jeg ikke lige pludselig stået og ikke havde nogen fight. Nu har vi programmeret med det rigtig meget, og jeg har trænet rigtig hårdt for det, og jeg har det også bare sådan, altså... Jeg skulle også have en hård modstander. Det er en god test for mig, for min person og jeg som fighter. Ja, det bliver en meget spændende kamp. Det er jo helt klart kampens mest overmatchede kamp på hele aftens. Som kæmper og som man er arrangør af stævnet. Folk har jo rost stævnet hver gang, at det bliver større, det bliver mere professionelt. At I gør mere ud af at give publikum en stor oplevelse, mand. Er det også din oplevelse? Jamen det synes jeg, John og jeg, vi går ikke på kompromis med nogen som helst ting, om det så er maden, eller om det er VIP'en, eller om det er ringside, eller om det er nummerpiger, eller om det er DJ eller noget som helst, så har vi valgt det crew ud, som vi mener er det bedste til det her. Og det spiller max. Altså sidste stævne i Sønderborg, der havde vi over 800 mennesker med indendørs i går, og der kan være 1000 i hallen, så for et amatørstævne, der synes jeg sgu det er meget godt klart. Og jeg ved også, at vi kræmer også meget for fighterne, og det betyder også meget, og de er også utrolig glade ved det, og vi har en rigtig god korrespondance med de forskellige klubber. Og som sagt, så laver vi de her fight-videoer, og nu har vi fået jer på også, som tv også, som også gør noget for programmeringen, for den enkelte fighter, for den enkelte klub og så videre. Så det gælder bare om at have en god fantasi, og så skal man, hvis man har nogle gode idéer, selvom man synes, de lyder lidt sindssyge, så skal man bare bringe dem ud i livet. Og det er det, vi har gjort. Nå, men der er ingen tvivl om, at man bidrager til MMA-sporten generelt. Jeg hørte en kommentar tidligere fra en, som sagde, at den opsætning, I har lavet, er større end mange af de professionelle stævner, der bliver holdt herhjemme. Så man må sige, at I gør det rigtig godt med FG fra Fight Night. Og ikke mindst for den her nummer 16, som er større og vildere end før. Mads, jeg har et sidste spørgsmål. Hvem vinder den her kamp i aften? Jeg vidste, at den ville komme. Jamen altså, det er jo svært at sige. Hvis man kan kigge på de forskellige styrker på os begge to. Altså, han har jo sin erfaring og har helt sikkert bokset langt mere end mig. Men altså, jeg er en gammel gadedreng, men hvad skal jeg sige, mand? Jeg har haft masser af kampe, de er bare ikke på papir. Det har været alle mulige andre steder. Jeg vil give mig fuld ud, hvis han tror, han bare kan komme over og rumble mig, så tager han sgu fejl. Altså, jeg vil give den gas, og ja, I'm ready for war, hvad skal jeg sige? Sådan er det. Jeg giver den fuldt ud, og så må vi se. Må den bedste mand vinde. Så... Du ser også klar ud, kan man sige. Ja, men jeg har ikke mere at spørge. Du følte mit venstre hook op i ringen. Ja, men jeg fik til folk, der sidder derude, vi stod lige og legede lidt rundt deroppe, og så fik jeg sgu lige en. Det var faktisk meget godt, du ikke lige stak armen ud, fordi jeg var stadig helt udløst på læben herinde. Men, det beklager jeg. Men det er jo dejligt, den sport her. Vi kunne godt lide at få lidt knups en gang med. Tusind tak, fordi du lige havde tid til det er mig, der takker. Okay, tak skal du have. Tak. Just
FG Fight Night nummer 16. Det er halvleg, og jeg kan godt love jer for, at der har været knald på derinde. Salen, det er lige før sveden, den drypper ned ad væggene. Der har været slag for en skilling, hvis man kan sige det sådan. Der har været rigtig godt gang inden. Der har været nogle rigtig gode kampe. Og så har, Mads Christensen været i ringen, og han har jo sindssygt stor opbakning her. Så der er ingen tvivl om, at man kunne mærke, at Mads Christensen var en af favoritterne i aftens, stævne, eller hvad kan man sige, kalde det. Han vandt, og der var jo brøl i hele salen der, så nu er der, pause, og så trækker alle folk ud og skal. Mine damer og herrer, Jakob, man skal lige tilse sig lægen, selvom han er okay. Mads Christensens kamp? Jamen, det var fint, og det var det, jeg var forventet. Vi havde forventet, at Mads vandt den kamp, og det gjorde han også. Ja, han gjorde det godt. Ja, det synes jeg. Tak skal du have. FG Fight Night nummer 16. Det er pause. Hvordan har du oplevet det indtil videre? Det har været et okay show. Der har lige været en K1-kamp med knockout, så det er jo altid fedt at se. Ja, det er altid fedt at se noget stående. Har du en favorit her i aften? Det er nok Mads Christensen. Okay, og han vandt lige med stor stil. Det er præcis. Hvordan synes du, han gjorde det her til aften? Suveræn. Skide godt. Fedt. Har du en favorit her i aften? Jamen, det var også Mads, jeg synes, han gjorde det godt, og han kom afsted, og så leverede han aftens første knockout. Og det var lige det, vi havde brug for. Ja, han gjorde det faktisk, rigtig godt. Han var meget skarp. Med super selvtid og det hele. Ja, det var en flot kamp. Det var det. Ja, tak skal I have, drenge. Selv tak. Hvad synes I om Mads Christensens kamp? Det var ganske udmærket. Jeg synes, Mads han tog en rimelig suveræn. Ham den anden gav selvfølgelig modstander. Han gav ikke op så let. Men Mads kom rimelig hurtigt ind på ham, og så var der ikke så meget fra den anden at gøre. Fight Night nummer 16. Hvordan har du oplevet det? Totalt fedt indtil videre. Ja. Rigtig godt arrangement. Og den sidste kamp, der var der knald på, må man sige. Ja, han gjorde det godt, Mads. Det gjorde han sablen, det må man sige. Og den første K1-kamp, så er det også rimelig godt gået. Ja, han gjorde det godt, og han har også arrangeret det her stævne her. Og ja, lige præcis, ja. Hvordan synes du, at det er sådan helt generelt, altså aftenen? Ganske udmærket. Nu er det første gang, jeg har med sådan en stævne, men jeg synes, det er rigtig godt. Så du godt finde på at tage med igen en anden gang? Helt sikkert. Knuckles. FG Fight Night nummer 16. Vi står i pausen ude foran. Hvordan har du oplevet aftenen indtil videre? Fed. Det er fed aften? Ja, der er godt med knald på. Har du en favorit her? Ja, vi er jo kommet på grund af en overstreng og noget Mads, men ja. Okay, fedt. Han har lige bokset, og han vandt, så det var fint. Ja, det er fantastisk. Kunne du finde på at komme her igen? Ja, Aarhus skal noget mere af det her. Det er helt sikkert. Det er også et fedt stævne, ikke? Jo, det Vladimir Barn Meyer. Han gjorde det sygt godt. Stor respekt til ham og hele hans hold på BKM. Men først og fremmest, tak til jer
Det er det hele værd, man. Tusind tak for støtten. Tak.